Au, au, au. Kan I stoppe snart? Hej alle sammen, velkommen tilbage til Jonas og Titus YouTube! Vi har i dag fået rigtig fint besøg af selveste Philip May! Yeah! Og mandlige reality-deltager! Yeah! Og i dag, der skal vi nemlig noget rigtig, rigtig sjovt. Vi har rygtet det længe, og nu er det nu. Titus, hvad vi skal spise? Vi har fået fat i California Reaper! Carolina Reaper! Oh, okay. California Reaper. Det er verdens stærkeste chili. Og ja, I hørte rigtigt. Verdens stærkeste. Vi har selvfølgelig købt meget ind til efter. Når man giver op, så køber flødeis. Det kan du godt lide. Yeah! Og så har vi skyer, vi har mælk, og vi har yoghurt eller noget. Vi har købt masser af det. Man skal have mælkeprodukter, det hjælper. Det der kommer til at ske, det er, at vi tager som challenge. Vi ser, hvem er start, der kan holde ud længst tid. Så den allerførste chili, vi tager, den skal man have i munden og tygge i minimum 15 sekunder. Jeg laver en tidstagning. Og når de 15 sekunder er gået, så skal man sluge den. Hvis man så klarer sig en mere, og der er de andre ikke er sammen vundet. Så det er ret simpelt. Selv Philip kan følge med det her. Ja. Og Philip, er du god til at spise stærk noget? Nej, overhovedet ikke. Jeg synes, peber er stærkt. Så jeg frygter det her. Jeg plejer at sige noget, men jeg ved ikke. Jeg er bange. Jeg kan ikke sige det for dig. Det har jeg altid sagt til mig selv hele mit liv. Det her, det skal jeg ikke gøre. Hvorfor skulle jeg gøre det her? Jeg gør det kun fordi, der er flødeis. Det er også lækkert, der er vanilje, ikke? Skal vi ikke bare få det op? Skal vi ikke bare ned? Og skal vi også have vælge en, der matcher ham? Ja. Den her lille hjerne. Den der, jeg har også den her. Ja. Og man skal tygge på den i 15 sekunder. Ej, så nu. Jeg siger også min telefon om, så vi klarer det. Skål, ikke? Ja. Er vi klar? Nej, det er nu. 3, 2, 1, nu. Godt. 3, ja. Nu. Det var op i næsen, eller? Kan vi ikke sætte den? Ikke nu. Ej, det er ikke sjovt. Nu. Det er ikke så slemt. Og jeg sveder rigtig meget nu. Oh.
bro. Det er bare sådan. Lad være med at gøre det der derhjemme. Lov mig det. Det er ikke så slemt. Jeg er virkelig godt, fuck. Det gør vi ikke igen. Nej. Au, au, au. Kan du ikke stoppe så? Der er ikke mere. Jeg skal afslutte. Ja, mit tænder! Au, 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 au! Hvad kan jeg klare mig? Hvad gør det ondt? Det er det værste, jeg nogensinde har brugt. Jeg har brugt noget lignende der. Ja. Man kan ikke gå og klare det. Jeg kan normalt godt lige stærk mad og spise noget. Nej, det er det også. Det går op igen, der far. Ja. Du brænder på tog igen! Det her synes det mest, du kan gøre, Flikker. I skal aldrig nogen til at gøre. Jeg forstår virkelig. Du går mere på åbne! Ja, og det går mere kan nu. Ej, ej, det er virkelig bare. Der kan ikke spise noget. Ej, ej, ej. Hvor er det, der skal du bare lade være? Det brænder hver gang, jeg kan så op. Nej, det er ikke så meget. Jeg kan være med tilbage. Hvad gør vi? Ja, tak. Jeg kan finde ud af det. Det går ondt, vi er nok, at man kan stoppe nu. Ej, ej, ej. Jeg spiser aldrig chili, vel? Jeg hader chili. Jeg vil også. Jeg er lidt med at svine lidt, men det her, det gør man ikke med mennesker. Du kan ikke sælge som et produkt. F*** dig, Claus. Ej, jeg tror bare bruger mig selv. Hvad stopper holdet der? Nej, det kan man ikke gøre.
Han var, bliver også ved at brænde hos jer, og jeg efter kaster op, når du er her igen. Det brænder hver gang, du kaster op, Jonas. Kom hvis mig op igen. Nå, så er det heller ikke værre, drenge, hva'? Så er det noget, der lagt sig. Du slugte heller ikke din hjørne. Jo. Hvor kan det komme op, hjørne? Jo. Men kan du mærke det med maven? Kan du mærke det her? Ja. Det retter virkelig meget hen i din mundgulv. Ja. Vi er det næste, drenge. Nej. Hvad skulle jeg få at tage med nu? Nej. Hvad skulle jeg få at tage med nu? Jeg vil ikke. Jeg vil alle mine børn og springe væk, for ikke at tage ind til. Hvad skal du først give med nu? Jeg kan ikke købes. Jeg kan ikke. Jeg vil hellere dø. Jeg vil aldrig gøre det. Hvis I giver mig 10.000, så viser jeg mig. 10.000? Fint. Nå, det var hyggeligt. Får I også noget kildegysninger? Ja, jeg er kold i min krop nu. Ligesom jeg brændte mig her, så min arm er helt kold. Hvor er den første? Jeg kan ikke slå heller. Pissefyldt, husk at gøre det derhjemme. Seriøst for jer, der ikke gør det her derhjemme. Jeg ved godt, tag to ord til mig. Jeg kan ikke snakke. Alle sammen, vi er afsluttet her. Hvis I ikke kunne lide videoen, like den. Og hvis I ikke kunne lide den, så like den fandme alligevel, fordi vi har fortjent et like. Hvor er det for ikke så meget flod i så. Fuck det ulækkert. Kom til jer. Hvor meget... Disliter. Føj, hvor det ulækkert. Hvor meget tror I, den her vej er nu? Jeg vil gerne snart sidde ned. Ja. Tak til Fili Mæ, og vi tak for at følge med dig. Vi elsker jer. Tak jer. Vi gør det her for jer. Husk at subscribe vores video. Subscribe til vores kanal, så får I mere sindssyge videoer. Jeg vil hellere spise lort end det her. Ja. Hvis man bare retter 1 million views, så er vi en lort. Hvad med Fili Mæ? Hej. Subscribe.